til delingen. Der er ingen deling er helt død. Hvad dør så? Præcis, Rekrut! Præcis! Jeg kunne ikke have sagt det bedre selv. Ej, det er sur, mand! Det går her aktivt. Skrid! Jeg er blevet nødt til at vaske sig. Så er der med bølge for akne på låret. Jeg fik krampe. Det der krampe, det er lige. Ej. Okay. Så gælder det anden deling. Godnat. Godnat, sagde Kirken. Så tager jeg lidt af den grønne. Ja, fucking stiv bare, så lige og knave det, Jeg kan ikke se, mand. Ja, så tager jeg lidt af den grønne. Og så tager jeg lidt af den brune. Jeg falder i søvn. Er jeg den eneste, der træt af farven grøn? Nej. Det eneste, vi får ikke grøn. Ja. Grøn og rød. Jeg tager dig farven grøn. Okay, drenge. Sig for kontakt. Det var bare hard. Rejse bare på smulden. Ej, du får 100 kroner, hvis du sover den der. Det skal jeg fucking ikke sove mit Hvis jeg vækker dig i morgen, så vil jeg. Du skal fucking ikke sove mit Ej, skal du ikke lægge dig i tasken ud? Din luder. Kom ud af skabet, Rejs. Du skal fucking ikke sove mit skab, mand. Jeg bliver sindssyg. Hvor er det æbemanden? Ej, så skal jeg taske igen nu. Det lå den på femte kompagni, de sover mig. Jeg skulle lige være, det gør det mere. Det var stadig en god år. I får så meget problemer i morgen. Altså, I bare lavet lort i det her blokpakke. Er der nogen af jer, der har pakket det der lort der? Nej. Jeg skal ikke, jeg er super vagt. Fuck dig, mand. Jeg har glemt at pakke. Jeg har glemt at læse. Jeg har ikke en mobil. Jeg skulle have læst det der lort der, mand. Fuck. Jeg har glemt at læse. Ej, jeg skulle så meget læse det der, mand. Ej, det er nok galt, mand. Fuck, mand. Anden hening, de fejler. Pas på miljøet. Jamen, så lad være med det. Fuck, mand. Så der tager jeg Jørgens mor. Fuck, mand. Fuck dig, luder. Det er smart. Der er god lyd på. God lyd. Simonsen, hvis du ikke svarer mig, så er du fucking bøsse. Min mave. Min mave, hvad sker der? Skrid, jeg skal... Bjørn er vågnet. Bjørn er vågnet. Jeg skal blive skrid lige her, Jeg prøver at se mig noget. Prøv at se mig noget. Hvor du ikke sov. Det kunne være så fedt, hvis du væltede. Er det hvad der? Det er det værste, du blev snart. Prøv at se lort. Prøv at se Jastens seng. Prøv at se Jastens. Det er bare lort. Hvad kontrollerer man lige, når man kommer rundt heroppe til det problem?
Impro B. Mega klamme bitches. Siversen, du skal sove med din hjelm på, din idiot. Du sover med din hjelm på. Siversen, vi har fundet din pikpump. Du sover med din hjelm på. Din pikpump. Simonsen, du skal sove med din hjelm på. Hvor er det episk. Ligger så der, Heights. Jeg har ingen beregnet dig. Nej, jeg har en fucking valg. Så gør det ikke. Skid! Skid! Sæt! Det sejler det der med. Det er min lugar, ikke? Hugo. Hvad fuck? Hvad fuck laver du der?